havde glemt mig. Nej, faktisk spørger kongen efter dig personligt. Virkelig? Wow, hør, jeg ved, at det ikke bare bliver sjov at lege. Det hele er virkelig sjov at spille faktisk. Sikker på, at du har en ridder, for helte søsætter et skib eller to. Forresten, sørg for, at du rammer båden helt rigtigt med flasken. Båd i flasken, enhver idiot kan ramme båden i flasken. Jeg har hørt det sværere end udseende. Wow, det her bliver stort. Fester, prinsesser, slotte, prinsesser. Det bliver fantastisk, Artie. Du vil leve i luksusskød. Du har de bedste kokke her, afgiv din bestilling. Desværre har du en royal forsmag i jer. Ja, hvad gjorde de? Smag på maden, før kongen spiser. Sørg for, at den ikke er forgiftet. Forgiftet, eller for salt. Du skal ikke bekymre dig om det. Du vil være sund og rask. Håndter livvagterne. Livvagter, alle sammen. Villige til øjeblikke varsel til at afgive deres eget liv under hengivenhed til dig. Virkelig, hele riget ser på dig visdom for vejledning. Bare sørg for, at de ikke dør færminet. Kongelig pladseuge. Royal pladseuge er dårlig. Hoste, rullende, gnagende sov. Slidende sov. Hej, du er den ene sjove kat. Hvad sagde han? Vi vil ikke have, at Artie her får den forkerte idé. Artie? Der går min hofte. Artie, hvor skal du hen? Hvordan ser det ud? Det her er virkelig ikke op til dig, men jeg ved ikke noget om at være konge. Du lærer på jobbet. Undskyld, jeg er skuffet over dig, men jeg vender tilbage. Tilbage til mig, at være en taber. Se nu, hvad du gjorde. Se, hvad jeg gjorde. Hvem holder en juleschef? Shrek. Landho. Hvor ydmygende. Godt gået deres højhed. Så du ved hvad, deres højhed. Hvad skete der med, loser? Hvad? Hej, hvis du tror, at dette får dig ud af noget godt, er det ikke? Vi er på vej tilbage til langt, langt væk, på den ene eller den anden måde. Og du bliver far. Hvad? Ham. Du sagde bare, du er far. Jeg sagde, konge. Du bliver konge. Du bliver konge. Ja, rigtigt. Hvor tror du, du gør? Langt, langt væk fra dig. Du kommer tilbage, din gamle mand, men jeg mener det. Chef, jeg tror ikke, han kommer tilbage. Måske er det for det bedste. Han er ikke ligefrem kongemateriale. Hvornår havde du tænkt dig at fortælle ham, og du skulle virkelig være konge? Kom nu, hvorfor skulle jeg nu gøre det? Desuden vil han være 10 gange bedre til det end mig. Hej, hov, Shrek. Så bliver du nødt til at ændre din taktik, hvis du vil komme nogen vegne med denne knægt. Du har ret, æsel. Hvad med det her? Shrek, kom nu, det er bare en joke. Stadig.